Godt. Hej og velkommen til Røven og Hundens video. Det kan være, du skal tage den, bare jeg duer ikke til det her. Hej og velkommen til Røvenrapporten. I dag, der laver vi endnu en omgang af Grej-test! Og i dag, der tester vi tasker. Tasker og rygsække. Yes. Og det er den her sæsons sidste grej-test. Vi vil selvfølgelig helt gerne lave flere grej-test. Det vil jeg også gerne. Så skriv nogle idéer til, hvad vi kunne teste. Så kommer der måske en sæson 2. Vi har lidt forskellige med her. Vi har nogle bælletasker. Vi har en trolley, vi har en skoletaske, vi har den klassiske vandrerygsæk og en duffelbag. Skal vi starte med bæltetaskerne? Ja. Vi har sådan en officiel butiksbæltetaske med. Ja. Den koster 250 kroner, tror jeg. Hvis ikke 350, måske endda faktisk. Så har du haft det med. Ja. Kan du fortælle lidt om den? Jamen det er nogle som en leder. To ledere fra vores kreds, de lavede, da vi skulle på den er fin inde i os. På seniorfestival. Og den er lavet af gammel teltdu fra nogle telt, som der var gået hul i. Den er lidt større end den her. Ja. Til gengæld så er der kun et rum. Den her er der flere rum. Er der nogle små rum i det store der rum? Der er sådan noget net i, og sådan en lille ting til at hænge sine nøgler i. Rip. Whoop. Det er smart. Skal vi lige prøve at pakke den lejer i den? Vi har bare som minimum taget et liggeunderlag og en sovepose med. Jeg tænker bare, at jeg skal fylde det ned, den her. Ja, kan du ikke det? Så putter jeg lige under den her. Ja. Ja. Ja, det kan så ikke helt være. Man kan ikke pakke til en lejer. Nej, det kan man ikke. Men den er fin her på, og hvis man bare lige skal ud og gå en lille tur og have en snack med og en vandflaske i hånden, så er det jo ganske fint. Ja, jeg kommer jo langt væk fra sletten, så når jeg tager på seniorkursus eller på andre ting, der foregår på Jylland. I Jylland. På andre ting, der foregår på Jylland. Okay, jeg kan ikke snakke i dag. Nej. Så har jeg tit en bæltetaske på. Fordi så kan man have sin telefon og sin kort og måske noget vand eller et eller andet tæt på sig. Så man ikke behøver at skulle åbne sin store rygsæk hver gang. Skal vi rate dem sammen, eller? Skal vi ikke det? Det er jo lidt det samme. Grunden til, at vi sidder her med det her, det er jo fordi, man skal på line, tænker jeg. Ja, en. Ja, en propel, synes jeg, er på sin plads. Det er ellers nogle ganske flotte bæltetasker her, vi har fundet. Du har haft en skoletaske med? Ja, jeg har fået den fra min kusine, så jeg har ikke betalt noget for den. Så har den været gratis? Ja. Ellers så koster den vel bare 100 kroner, kan jeg forestille mig? Jo, det tror jeg. Skal vi prøve at putte soveposen i? Ja. Det prøver jeg lige. Den kan godt være der. Vilje. Der kan ikke være et liggeunderlag. Nej. Den kan nok heller ikke lynes. Der kan lige måske være en sovepose i. Magnus' sovepose kunne måske gå. Man kan ikke pakke til en lejer, for man kan ikke have noget tøj ned i den. Nej, og det er træls. Og det er altid godt at have et ekstra sæt tøj med, selvom det er en kort lejer. Jeg har brugt den som turtask flere gange. Det ser også ud, at den fungerer ganske fint. Ja, den er god til lige at have regntøj og en flaske vand og en madpakke. Det kan den godt have, så det er egentlig super. Altså, der kunne trods alt være en sovepose i. Ja. Og vi giver den anden, de andre en propel. Ja. Skal vi give den 3? Og det var meget. Vil du give den 2,5? Ja, det tænker jeg. Vi giver den 2,5. Ja. Ja. Jeg hører et stort suk herovre fra Alberte. Hvad betyder det? Der er altid nogen på seniorvæbnerkurser, som kommer slæbende med en stor kuffert. Og det er vildt irriterende. Det duer altså bare ikke. Det er også vildt irriterende at se på. Pakke en rygsæk, også fordi det duer altså ikke. Og specielt når man kommer på sletten, der er altså bare rigtig meget grusvej og grusstier og stier, der ikke er grus på. Og der er det bare super upraktisk at have en trolley med. Jeg kan sige, at den passer godt til foldemadrassegmentet. Ja, og den er god, hvis man skal på ferie med familien. Den er ikke god, hvis man skal på lejr eller kursus. Jeg kan sige, der kan sagtens være et liggeunderlag og en sovepose og lidt ekstra tøj i. Hvad skal vi give den? 2? Det kunne være. Jeg har lyst til at give den 0. Har du lyst til at give den 0? Det er bare fordi det er en trolley. Mm. 0 propeller. En kvart propeller. 0 propeller. Ja, minus en kvart propeller. Minus en kvart propeller. Så bliver det spændende og lækkert. Fordi Alberte har fundet en splinter ny vandrerrygsæk. Yes. Hva? Så kom der nogle fagtermer på bordet. Vandrer og rygsæk. Så ved vi, at vi er henne af nede, hvor det smager af friluftsliv og FF. Der hæver jeg mærket den. Den kan åbnes i bunden. Den kan åbnes i top. Jeg tror faktisk også, at den kan lynes op. Der er folie. Der er lidt sølvpapir. Yes, det er lækkert. Så man skal lave med af bålen. Nej, det er faktisk bare en lomme. Og der er også sidelommer herude. Der er til vandflasker, eller hvad? Ja, det tror jeg. Det er også dejligt. Og det er der også herovre. Så er der en lomme her, som jeg også tror måske er en sidelomme.
det lyner ind til rygsækken. Så en god rygsæk. Det synes jeg. Den har nogle. Hvad man næsten skulle synes er vigtigst, snackslommer. Så behøver man faktisk ikke engang bæltetasken. Det er smart, man har det hele i en her. Ja. Ja, der er to af dem. Det er jo endnu bedre. Prisen på sådan en her ligger vel om, ja, altså et skud på fra hoften vil være et par tusind kroner. Ja. Og det er egentlig vel okay for en god rygsæk, synes jeg. Det tænker jeg. Jeg tænker, det er en investering, der holder længe. Vi har ikke prøvet at putte en sovepose og ligge under lidt ned i, men vi ved, det kan være der. Sørg for at få en taske, der sidder godt og er behagelig at gå med. Ja. Og der har de features, som I gerne vil have, og som I sætter pris på. Ja. Hvad tænker du, vi skal give den? Jeg synes, den er flot. Nu har jeg ikke lige gået med den, men jeg tænker, at den skal have 5 propeller. Det synes jeg også. Det tænkte jeg også på, at den skulle have. Ja. Det er virkelig en god rygsæk. Lad os kigge på duffelbaggen. Den er kæmpe. Og det er hackløs. Det er det. Det er dejligt. Det store H. Den er i hvert fald stor nok til en sovepose at ligge underlag. Der er alle grejtest-soveposerne i på den her Albertes ekstra pose her. Ja. Så der kan være rigeligt i. Den er 90 liter, den her. Og der er en lomme i låget herinde, og så er der en lynlås heromme. Ja. Der er forskellige bæremuligheder hos dropper og nogle skulderremme. Men for guds skyld, lad være med at tage den med på hike. Det er super fint, hvis man kommer i bil til lejr, eller bliver kørt i bus og har sådan en her med. Ja, men ikke tage den med på landslejr for eksempel. Det vil være super. Så skal man godt nok bo tæt på busstoppet på stedet. Ja. Prisen på sådan en fætter her, det er alt efter størrelser og mærker og sådan noget, men det er jo fra 500 kroner op til en 1000 mand, tror jeg, nogle steder. Nej, hvad skal vi give den? Jeg tænker 3,5. Det synes jeg er godt givet. Ja, det tænker jeg egentlig også. Det er fint. Det var vel det, vi havde for den her sæson. Røgvandrapportens grejtest. Hvis I har nogle idéer, som jeg også sagde tidligere, så kan I skrive dem ned i kommentaren. Så vil vi egentlig bare gerne sige tak, fordi I så med i den her video. Klik på subscribe, hvis I ikke gør det i forvejen. Klik på klokken, så får I notifikationer, hver gang vi lægger en ny video op. Woohoo! Og husk at se de andre grejtests, vi har lavet til jer. Der ligger en playlist med dem. Ja. Hej hej. Hej hej.